Se, jeg er en rigtig kone på landet, og jeg har lidt høns blandt andet. Jeg får masser af æg hver eneste dag. At fylde min kurv, det er mit fag. Jeg sælger mine æg og tjener penge, og det bliver til mange inden længe. Og så kan jeg støtte en vigtig sag, for nisserne til jul skal have et tag. På denne facade skal bygges et hus, hvor nisserne skal leve i sus og dus. Deres hus har 24 låger til skue, og hver eneste dag skal åbnes en lue af en, som er heldig og har købt sig et løg, eller flere, for så er chancen jo høj. Se, løjderne giver penge til egnens gavn, så alle i verden vil kende dens navn. Vort horneland bliver så dejligt og smukt, så vi alle må give et ærefuldt buk. Åh nej, hvad har jeg dog gjort? Se, nu går det hele ligesom i sort. De æg kan ej fikses med tricks. Jeg må bede om hjælp hos Hjem og Fix.